Hej, og ja, det er mig og Sofie, hvad vi rigtig laver sammen. Der går vi ind og musik. Og så går vi ind og kigger på vores gamle video, eller vores videoer. Ja. Det var nice! Nice! Vi går til springgymnastik, og vi bare de bedste på holdet. Jeg spiser frokost. Jeg er sulten. Er du? Hvad er det, du laver? Ja. Er du? Ja, jeg har været sulten meget. Er du sulten? Er du sulten? Ja! Vil du have sådan en? Ja, tak. Vi har begge to en iPhone. Jeg vil helst ikke lige have min kode. Vi skal høre den der. Superbus. Vi har den samme. Sgu da ikke super... Nå. Lad os gå. Den er rigtig god. Jeg kender den ikke helt endnu. Ej, hun bliver ikke sur lige. Jeg tager det. Vi er ligesom tvillinger. På den måde. Jeg synes der. På den måde. Yay, så fik jeg også en. Vi ses næste gang.